Det er ret koldt. Vi er på vej lige ned og prøv at finde en pakke lige nu. Det er emballage til mine t-shirts. Sådan nogle boblekuverter. Så det er endnu et skridt på vejen til at få min hjemmeside op. Jeg har fået, jeg er anmodet om at starte en virksomhed. Det skal man inde på noget, der hedder vip.dk igennem skat. Så jeg fik et afslag, fordi i forhold til den, man kan sige, det kategori, jeg står i, ofte skal være momsregistreret. Men jeg regner ikke med, at jeg har en omsætning på over 50.000 kroner i løbet af de næste 12 måneder. Så derfor skal man ikke momsregistreres. Og det skrev jeg også. Hvor jeg kan mærke, at jeg så får et afslag, men det er bare en årlig ændre nogle ting, og så forhåbentlig godt igen. Så min hjemmeside også stille og roligt kommer op og køre. Jeg har fået mit domæne over på Wix, som jeg bruger til at lave min hjemmeside i stedet for WordPress, som jeg startede uden at. Så ja, det kører sgu egentlig meget godt lige nu. Vi skal i hvert fald ned og hente emballagen. Så skal vi hjem og have noget med. Kom den fandme. Vejer ingenting. Ja, det giver vel også meget god mening. Sådan her kommer emballagen til at se ud. I får jeres t-shirts i. De er meget store. Lad mig sige det på den måde. Altså, de er store. Men grund til, at jeg købte dem så store, det var, at dem størrelsen under, de var ikke brede nok hernede. Så kan jeg simpelthen ikke få dem ned i, samtidig med, at minimum stykpris, eller minimum styk, man skulle købe, var 100. Og jeg har kun cirka 45 t-shirts nu, efter har jeg taget nogen til til samlet og sådan noget. Så jeg havde ikke brug for 100. Jeg havde kun brug for 50, som jeg har købt. Så de blev store, men det er der forhåbentlig heller ikke noget galt med. Der bliver kogt 110 gram pasta til, det er ikke noget, så har jeg varme til pasta. Til frokost, så har man noget kødsovs. Og ellers vil morgenmaden bestå af to stykker toast med ost. Og cirka 50 gram havgryn. Lavet om til havgryn. Så putter jeg noget proteinpulver i. Jeg har godt nok ikke noget peanut butter i nu. Men jeg regner med, at sammen med proteinpulver, så vil det her zero topping kunne give lidt ekstra smag. Altså regner med, at det er nok. Udover det, så drikker jeg lidt af kakao til det. Så det skulle gerne være et måltid, der ligger på en god 11-1200 kalorier. Så tror jeg faktisk, at jeg tager direkte op og træner. Jeg skal ikke træne op på telefonen. Jeg skal træne op på Cykelhovedgade, hvor jeg skal arbejde i dag fra 16 til 20. Så regner bare med, at jeg går derop. God opvarmning for benene, skal træne benene i dag. Så træner jeg, går i bad derop, og så arbejder jeg lige bagefter, og så tager jeg hjem. Det er klokken 20:15. Der går jeg også bare hjem. Jeg synes, det er meget hyggeligt at gå, når det ikke er mere end en halv time. Så det er også for man forbrænder nogle kalorier, og det er bare skide godt for kroppen. Så hvis I har mulighed for at gå til steder, i stedet for at tage bussen fx, så er det bare helt okay. Der ligner lort inde på mit værelse lige PC, så det skal vi lige have. Det er lidt mest tøj, men det skal vi lige have lavet lidt om på. Så hurtig oprydning, så skal jeg lige ud og opbevæge mig, fordi mit skæg er blevet sådan lidt for tykt. Bakkenbarter, som jeg får rigtig nemt, er blevet lidt for tyk, og det er sgu ikke super fedt. Så det skal vi hurtigt gøre nu, og så skal vi stadig til træning. Dagens træning ser sådan her ud. Dino trummer. Vi starter ud med 3-5 singles med 110 front squat. Så kører vi ind til noget paused front squat. Det er 80 for 2 sæt af 4. 80 gange 4 reps for 2 sæt. Så skulle der ikke det der bare back squat. Jeg vil lave pin squat i stedet for 3 sæt af 6. Jeg er ikke sikker på, hvad vægten bliver endnu. Så laver vi en lille smule anderledes træning. Det er ikke fedt med det her skyde. Walking lunges. Med kettlebells. Prowler sprints. Eller prowler push. Og så 3 gange squat hop. Så det bliver sådan noget, det ved jeg ikke. Jeg vil bare lige prøve det. Så har vi noget seated hamstring curl. Jeg bytter om på dem her. Så har vi one leg lying hamstring curl, one leg cable hamstring curl og stiff leg deadlift, hvor vi kører fra et pyramidesæt, hvor vi kører 15, 12, 10, 8, 6 reps. Et sæt med hver, man kan sige, antal reps, og så øger vi vægten hvert sæt. Woo! Thank you.
Så vi blev færdige med at arbejde i ugen. Klokken er 8:30. Stod lige og snakkede med en, der hedder Carl Miel. Nok lidt for lang tid omkring noget calisthenics. Ikke hvad jeg er fan af det, men han viste mig lige noget, der var ret sindssygt. Så snakkede vi lidt om bodybuilding og sådan nogle andre forskellige ting. Jeg tror, jeg hopper ind i Rema lige ved siden af og køber noget aftensmad. Jeg skal over til søndag i morgen, så meal prep er ikke lige frem noget, der vil give mening at lave. Men det kan godt være, at jeg køber noget aftensmad, som jeg så kan ikke spise helt af. Men gennem noget resten til morgen, hvor jeg så skal over til hende. Så jeg kan spise på turen, og på den måde spare nogle penge. Men det kigger vi lige på at se, hvad de har. De lukker her klokken 10, så jeg skulle meget gerne tid, eller klokken 9. Men der er sgu ikke så meget at sige. Jeg skal lige have mine sko på og pakke resten af mine ting, så er det bare afsted. Når jeg kommer hjem, så skal jeg pakke til morgen. Nu skal jeg begynde at redigere den her video og arbejde lidt på min hjemmeside, så jeg har lidt travlt, men det er altså fedt at lave. Og så skipper jeg. Sammen. Klokken den er 21 år. Midnight. Jeg har spist en aftensmad. Det var 4 stykker proteinrugbrød med 2 dåser makrel. Jeg tror det er cirka 250 gram makrel. Der er mæs på. Spiser en lille smule slik. Drak noget Pepsi Max. Blandet op med isting. Det er sindssygt. Jeg regner ikke med at filme i dag. Men jeg skal så arbejde lidt. Måske redigere en lille smule. Arbejde på hjemmesiden. Men ellers filmer jeg igen i morgen, hvor jeg tror, at søndag om aftenen. Så vi ses i morgen.